Indienturen for mig er en fantastisk rejse i krop og sjæl. Jeg synes sammensætningen af Rikkes meditative yoga og behandlingerne hos Dr. Uni, de går meget hånd i hånd. Yogaen den om morgenen den åbner op, sådan så kroppen den bliver forberedt til at tage imod dagens behandlingerne. Og så bliver det ligesom sådan op ad dagen sådan en sammensmeltet energi. Helt fantastisk. Ligesom du kører bilen til service, så er det her en ferieform, hvor du giver kroppen en pause. Du har yogaen, som retter kroppen ud, den smidiggør, den giver dig noget styrke. Du har massagen, som løsner affaldsstofferne, blødgør din muskulatur. Du har udrensningen, som fjerner alle affaldsstofferne fra dit system. Samtidig har Rikke en fantastisk evne til at guide os igennem dagen, og det der må komme igennem de behandlinger, vi får hos Dr. Uni. Og det er med til at lære mig og ligesom prøve at være med det, der er. Jeg er 55 år og har haft leddegigt i cirka næsten 40 år. Hele behandlingen vil jeg ikke kunne få derhjemme, og jeg tror, at den udrenselsesproces, at det er helt enestående sammenholdt med yogaen og sammen med Rikke, fordi det får man ingen andre steder, hvor man både får en fysisk og en psykisk bearbejdning, hvor der bliver sat en proces i gang med de problemer, som vi nu hver især har. Og det har der været ekstremt udviklende, men også hårdt, synes jeg. Og der er der også grædt nogle tårer. Og der er både grædt tårer, og der har været forbandet mange smerter, som Rikke har hjulpet mig til at forstå, hvorfor er det lige, at det er, som det er. Og jeg har da fået et par aha-oplevelser der. Turen som helhed oplever jeg, ud over at der selvfølgelig er alt det her fantastiske ved at være i Indien og opleve Indien og få varme og få sol og være ved stranden og få alle de her sanser, som Indien står for, så oplever jeg også, at turen bare giver et velbefindende ud over alt, hvad man kan forestille sig. Sidste gang, da jeg var på turen, og jeg kom hjem, der oplevede jeg også, at den her velbefindende faktisk holder i rigtig mange måneder, og at jeg kunne tage turen med mig hjem til Danmark og holde det ved lige i op til faktisk 6-7 måneder bagefter. Så det er en fantastisk oplevelse. Det er også en tur, hvor at, i hvert fald for mit vedkommende, jeg har skulle gå ud og ture kigge på mig selv og arbejde med mig selv. Og jeg tror, at jo mere man ligesom åbner op for det, der kommer, og tør at tage imod både behandlingerne og yogaen, jo mere så tror jeg også, man får ud af det. Så helhedsoplevelsen er fantastisk, det er unikt, det er også spændende at rejse i en gruppe og møde mennesker, man ikke kender før, og man ikke ved, hvem er. Det kan også godt være enormt grænseoverskridende at komme herned og ikke kende nogen, og man ligesom skal ud af sin komfortzone på den her måde. Så helt fantastisk. Hvad vil jeg tage med hjem? Jamen, jeg vil tage den her fantastiske oplevelse med mig hjem i mit hjerte, i min sjæl, og helt sikkert flyve på nogle skyer de næste mange uger. Men så vil jeg også tage det med hjem, det der med at huske på, at når vi kommer tilbage i den travle hverdag, og hvor tingene ligesom hurtigt har sin vante gang, så vil jeg øve mig i at stoppe op og sige, okay, hvad var det lige, der skete dernede, og øve mig i at blive i min krop og huske at gøre de ting, der er godt for mig, og ikke bare lade mig virvle ind i hverdagens stress og jage. Så jeg har virkelig tænkt mig den her gang at tage nogle få, altså øve mig i nogle få ting. Jeg tror ikke på, at jeg kan tage det hele med hjem og så bare ændre mit liv. Det tror jeg ikke er muligt, men hvis jeg bare kan få 2-3 ting med hjem og sige, okay, husk hver dag at start med noget åndedræt, start med en solhilsen, og husk på, hvad det er, du spiser, og hvad det er, du gør, og så mærk efter din krop, så tror jeg, at jeg er kommet rigtig langt. Så det er det, jeg vil tage med mig hjem fra den her tur.